Ja, der er jo sagt mange ord allerede. Og nogle få er man uenig i, men de fleste kan man jo faktisk være enig i. Det, der sådan set er vigtigt her, det er, at vi har en anspændt økonomi, som min ven Jesper fra Konservativ sagde for et øjeblik siden. Problemet er, at det har vi haft i alle de 5 år, jeg har siddet i byrådet. En anspændt økonomi. Om 2 år havde vi problemer med likviditeten, har jeg fået at vide, på hver eneste budgetseminar, jeg har været til. Og hvordan man kan blive ved med at bevæge sig konstant nedad, og om 2 år have problemer med likviditeten, og alligevel lige humpe sig igennem, uden at man fra det politiske flertals side har sørget for at gøre det nødvendige for at redde økonomien. Det kan jo undre. Vi har mange ønsker, lad mig sige det sådan, men jeg skal ikke remse dem alle sammen op her. Jeg vil sige, at noget for os er meget væsentligt, det er uanset hvad vi gør, så sikrer vi velfærden for samfundets svageste. For de enlige mødre, for børnene, for de ældre. Vi sikrer velfærden for de svageste. Det må være det allervæsentligste i vores del. Dernæst er vi sikre, at de løsninger, vi vælger, bliver miljørigtige, bliver bæredygtige i en miljømæssig forstand fremadrettet og sørger for at sikre det. Derudover er det også væsentligt, at vi får flere lejeboliger til kommunen. Vi begynder lidt med nogle af de der projekter omkring noget byggeri, vi udsætter og sætter i gang. Men vi har pt. 4% af boligmassen i Gribskov Kommune er lejebolig. Det er uhyreligt. Så derfor er det også et af de steder, hvor vi gerne ser, der bliver gjort noget. Og masse andre ting kunne nævnes, hvor vi gerne vil gøre noget. Men det er klart, at vi kan ikke nå det hele på en gang. Cykelstier, bedre kollektiv trafik osv. Alle de ting er noget, vi vil arbejde for. Bedre skoler, bedre børnehaver. Hvis vi skal trække unge familier til Gribskov Kommune, så skal vi sikre en ordentlig kollektiv trafik og en ordentlig tilbud til deres børn og unge. Ellers kan vi ikke trække børnefamilier til kommunen. Så det må være nogle af de ting, vi prioriterer højt. Og så er jeg desværre bange for, at jeg må skuffe Kim. Vi kan nok ikke klare det uden ingen anden form for skatteforhold. Og der er jeg helt sikker på, at der kommer til at skændes meget med Venstre omkring den skatteforhold. Fordi vi har helt forskellige idéer om, hvem det er, der skal betale, når vi skal have en skatteforhold. Så enkelt er det. Jeg mener, at når vi laver en skatteforhold, bør vi gøre den så socialt ansvarlig og socialt ligeligt fordelt over hele paletten som overhovedet muligt. Og det betyder, at en skatteforhold ikke kan være på personskatten alene, men også bliver nødt til at være på grundskylden og på dækningsafgiften. Da alle, der betaler topskat, ikke bliver berørt af personskattenstigninger, fordi de rammer det skrå skatteloft. Så bare der, hvis man kun vægter personskatten ved en skattestigning, så vægter man alene, at pensionister, den enlige mor, kassedamen i Netto, det er dem, der skal betale, dem som ikke tjener til topskatten. Men alle, der tjener til topskatten, de slipper fri, hvis man alene vægter det på personskatten. Så derfor er et væsentligt parameter for os, at vi inddrager alle skatteparametrene, når vi snakker om skattestigning, for at sikre en vis social lighed, så meget vi nu kan nå på den vej. Derudover så går vi selvfølgelig med oprejst pande til forhandlingerne og ser, hvor langt vi kan nå og hvad vi kan nå. Og håber selvfølgelig, at vi ender i sted, hvor vi også er i stand til at stemme for det endelige budget, fordi det har en social balance og har noget fremadrettet i sig. Tak. Tak til Michael Hemming Nielsen fra Enhedslisten, og tak til alle ordførerne for jeres indlæg.